Det er klar, Brian. Hvem har du på Torben? Hvem har du på midt? Hvad er det? Og Niklas. Han er ikke. Han er ikke. Her, her, husk nu vent der bagerst. Anton! Kom nu der inde! Ikke også? Ja, godt nu. Kan han ikke det? Ind tæt på, Jonathan! Hey, gutter! Gutter! Hey, gutter! Gutter, kom nu! Kom så, Sækkersen! Kom nu! Lyd på! Hvad nu bolden, Gustav? Pas på, Gustav! Kom nu! Kom nu, Gustav! Ja, det er helt fint, Sækkersten! Sådan! Frederik! Læg nu tæt! Frederik! Du dækker ikke nogen! Kør! Kom nu, Gustav! Det er fint nok, Gustav. Godt presset, Niklas. Udmærket. Kom Niklas, bare tage 2S. Mathias, det gør vi! Han er inde på midten. Godt arbejdet, gutter! Hvad er Jonas her? Han er venstre. Okay. Passe! Peter, følg med, Peter! Kig bolden! Godt der! Kontra! Det er flot, det der, Niklas! Hold kæft, det er varmt! Ja, det er varmt! Det er rigtigt, Anders! Okay, det der! Det er fint! Henning, hvordan fanden har jeg sådan? Kom nu tæt, Peter! Foran, Peter! Ja! Den er rigtig, Jonathan! Sådan! Nu! Jeg troede, det var i Afrika på det tid. Hey, Peter! Jonathan! Sådan! Godt, gutter! Hey, nu ved! Hvad er det? Du går i stav! Hey, gutter! Frederik! Frederik! Kom, Niklas!
ellers har den, så er du skudt, så kan du spille bande. Han står der, han står der. Rigtig, kør! Det ser sgu godt ud, gutter! Ja! Torben? Ja. Godt arbejde, Snækkersten! Man går derinde, Mathias! Tag på, Femmeren! Godt! Siden! Rigtig, Jonathan! Anders, der! Flot! Ikke så højt, jo! Anton! Ikke så højt, men langt! Kom, Jonathan! Her ned! Jonathan! Her! Bevægelse! Hvem vil have den? Kom! Rigtig! Pas på! Pas på! Sådan!
Læg mig ind hver! Ej, dit! Satan! Godt! Udrej! Jonathan, kom nu! Siden, Jonathan! Kom nu! Ja, kom lige videre! Det er lige meget! Du gør klar, Asmus. Stop nu lige spillet. Tag ham ud, Torben. Torben, tag ham ud. Kom lige ud og få en pause. Anders! Midt! Gustav! Højre! Gustav! Husk nu, hvad vi har aftalt! Alexander på top. Alexander, og hvad skal du på toppen? Ja, tak. Niklas, du bagerste! Hvad? Jo, det er han ikke det? Undskyld, nej, men bagerste med. Ja, ja, ja. Han er jo sødt. Er det? Vi er til offside. Niklas, Anders! Det er godt, Mathias. Godt arbejde, Mathias. Godt, Peter. Godt, Peter. Jonathan, hvem dækker du? Det er dig, Peter. Foran, Peter. Kom til bolden. Kom nu, drøm i ham. Jo. Godt, Anton. Jonathan. Jonathan. Du må ikke bare stå imellem, vel? Træk tæt til længere ned på Peter og vær klar til at bakke op, ikke? Det ser godt ud, gutter! Anders, Niklas, væk på hinanden! Kom nu i siden! Kom nu! Jonathan, kom nu! Første gang, ikke? Gustav! Udfald, det kan jeg ikke. Kom nu, Lisau, for satan. Lisau! Kom nu ind og takle! Gustav! Gustav! For helvede, han løber forbi dig! Rolig! Kom igen! Kom igen, gutter! Kom igen, vi gør det fint, Slækkersten! Vi ved! Kom, flyt jer lidt, gutter! Jesper, op på dem! Sådan. Først på. Kom nu! Der er ben! Hurtigt! Ja. Rigtigt! Kør nu! Det er ellers godt, det der, Mikael. Kom, fast på den! Fast på den! Ja. Kom igen, fast. Sådan er det bare. Peter! Godt kommet, Mathias! Peter! Asmus! Peter! Super! Nej, lad være med alle de forklaringer, det er jo flot! Der er ikke sket noget! Kom nu! Mathias, kom nu! Kom nu! Læg mærke til lige præcis der, Torben, fordi Jonathan var ude. Og så får han kvinde til Niklas. Ud af! Kom, arbejde, Jonathan. Kom, arbejde. Det er vores. Skal vi væk fra linjen, Frederik? Eller ikke Peter. Ud
Peter, det er skide godt. Olof. Her er galt. Peter. Kom nu, Anders. Anders er der. Kom nu, Anders. Hvor er det? Afsted! Afsted! Ja! Han er hurtig. Det er flot spillet, eller hvad, Anna? Det er bare sådan, at han er nødt. Det er en for dig, der kan stige! Sådan. Nu, Alexander! Godt, Pern! Gå! Afsted. Godt, så god hurtigt! Kom nu med, Anna! Side! Hey, hvor er Pers bestolte, mand? Ej, kom igen, Jesper. Hey, kom nu! Ind til Pers! Kom igen, kom igen. Godt arbejde, Snæk og Sten. Vi skal sgu ind i den boks, ikke også? Kom nu, gutter! Tro på det! Godt! Ej, rigtigt. Var det godt, Mathias. Sådan der, gutter! Ej, det er fedt. Afslut, Anders. Det må du godt. Det er fint, Anders og Mathias. Og så bro til siden. Det bliver venstre fløj næste gang, tror jeg. Ja. Skal Jonathan bare have en pause? Godt nok arbejde, Ali. Hvor er der dækket herovre, Mathias? Ja, hold da! Ja! Nej! Er du med? Er du med? Han må ikke falde. Nej, han er rød. Hvad er Anton? Han er rød. Godt taget, Anton! Ej, hvor er det godt! Op på tæerne, gutter! Kom nu op på tæerne! Markus! Rigtig siden, ikke? Ja, det er godt. Ikke? Kom nu! Anton. Godt, Peter! Ud af! Afsted, afsted, ud af sig. Jørgen, jeg kommer! Rigtig, Peter! Rigtig! Jørgen! Høj, han skubber. Ah, så skal vi have et frispark. Ej, det kan jo ikke. Jeg kan ikke skubbe på den her måde. Ej, han skubber ham. Mathias, jeg får. Det er lige meget. Kom igen, gutter. Godt kommet frem, det er. Hvem har så bold? Hvem har bold? Kaster? Hvem har kaster? Kom nu! Ned på græsset! Kom nu, Alexander! Først på den! Du har to og ham derovre, så må du lige sige det. Det er godt. Godt nok. Nu! Ah, det er sødt. Det er fint nok.
Godt. Ej, det er synd. Væk! Ikke stå... Godt arbejde, Emma. Det står stille. Det er en af vores. Kom nu, chat! Sådan! Sådan skal det være, Anders. Først på. Det er flot, Anders! Nå, tak, Toren. Det er alle hurtigt nu! Kør! Jeg tror sgu, de skal sparke den over for os. Ja, jeg skulle til at sige det. Godt kommet! Det må jeg sige, Pallas pause. Hvad? Frederik midt midt. Ja, så so, de kan tage kastet. Anders vil gerne ud, Torben. Så prøver jeg ikke helt på midt midt. Torben. Ja, ja. Nu må han skal lige. Lige to sekunder, Anders. Så tag den nu. Det er meget jo, ikke? Ja. Bye. Asmus. Vi nu er skadet. Så tager vi Asmus på højre, og Frederik på midten. Anders, kom bare! Hva? Vil du ud? Skal jeg være midterst midt, eller? Midterst midt. Og lidt, ja, forreste midt, ikke? Lidt tæt på min plads. Lidt på siden. Er du træt? Prøv lige vejret om lidt vejr. Det er svært. Torben! Se lige, vi er skiftet på midten også! Har I skiftet begge to? Nej. Må han komme ind? Nej, kom nu med. Torben, må han komme ind? Ja. Tak. Så tager du bakken ind til, mens Peter er væk, ikke? Hey, vent nu! Sådan! Vi har lige fokus på noget andet, Søren. Altså, det er fokus på, at de skal stå med siden, og så rykke. Altså, selvfølgelig kan han godt løbe om kap mere. Men vi er simpelthen så trætte af, at de altid løber med ryggen til bakken. Så nu skal de lige stå på siden lige, og så skal de løbe. Så... Ja, nej, det er fint. Det er fint. Og selvfølgelig kan det. Det er godt, det her. Kom nu, drenge, ind og pres! Op og hjælp, Niklas. Herud, herud, Peter. Ja! Ej, fuck, mand. Det er altså Markus, der ophæver den. Kom igen, gutter! I gør det sgu fint! Ej, var det frækt, mand. Kom igen, gutter! Lisa, du er ikke bæst! Du er ikke bæst! Rolig, Niklas! Hey, gutter! Det er jo forkert, I ligger træ hernede, når bolden er helt deroppe! Lad nu med frem! Han går op lige nu, og Niklas ligger helt heroppe. Peter! Bliv ved, Peter! Ja, bliv ved, Peter! Nu! Det er flot, det der, Niklas. Du får et hjørne. Udmærket. Godt taget, målen. Du skal selvfølgelig have en stor overværende første bold. Ja, det skal jeg også. Kig den meget, hvor det er. Hvor står du, målen? 2-0. Kig den meget, hvor det er. Skæren var byen i bolden. Og
Takle! Ikke bare løb ind i bolden. Takle! Kom igen, gutter. Godt nok hurtigt på kontra. Jeg kan lige til dem, og så tager han ja, mand. Nummer 11. Du står foran målmanden. Ja, nu er det frit mål. Du står foran målmanden. Han lagde væk. Det sagde han til det der. Det er det. Så hvis vi ligger ned. Op i gang. Ud af! Niklas, jeg har lige sagt det til dig! Udmærket! Jeg har lige sagt til Niklas, slik nu bolden, og alligevel fik jeg mig. Anton! Jamen for helvede, hvor var han oppe? Anton! Kom nu! Jeg skulle da ikke ramme ham. Det er helt klart. Men prøv at høre, det gør den jo. Det er helt klart. Prøv nu at se deres hjørne, gutter! Jonathan! Det var hulen, de dygtige. Det var noget sidst. Ude i siderne! Ja, det skal jeg forstå nu. Men i den er der jo. Du skal bare gå. Ud af! Ind i... Kom, kald på den! Godt, Peter! Bravo, Peter! Det er rigtig flot i dag, Peter. Peter, det er super! Er lige et minut til alder? Hva? Ja, et minut. Eller sådan noget lige. Kan du ikke lide den, ikke? Ja, den er bag. Nå, det er langsomt. Kom her! I to og en. Okay. Anders! Her, kom! Dommer! Bagerste midt. Niklas, kom. Er det kunstgræs, så kan vi godt spille med almindelig sko. Ja, vi har haft derude, hvor jeg siger til, at efter første dribling skal du aflevere. Vi har fat i deres støvle. Men så bare prøv at lægge den i dybden, så skal vi nok komme. Men de skal også kalde på dem. Andreas, stille ikke også. Selvfølgelig skal de da det. Men altså, for fanden. Man skal spørge det. Har vi
det er skønt. Jamen, min mand. Hvad med Arkus Toft? Jamen, jeg er lige i gang med at ringe. Frederik er også i det. Anton! Anton! Jonathan, kald du på den! Men vi spiller også kurs, desværre. Prøv at høre. Markus! Kom ind der! Pas. Nu, tilbyd dig. Kom foran der, Mathias. Det er smukt, det er. Dækker som en pose nødder, mand. Kom nu, gutter! Kom til, Andreas! Hvad dækker du, Alexander? Ud af! Afsted, baglinje! Det er din kød! Alle siger nu! Sådan, der er sådan noget af det, gutter! Udmærket! Godt, Mathias, igen. Sådan der skal det være, min dreng.
Anders, hvem dækker du? Hvem dækker du, Markus? Asmus, begge to. Gustav! Herud, Alexander herud. Det er sgu godt. En gang at høre her. Du går op i angrebet. Helt op. Dommer! Var det ikke Brian på toppen? Okay. Jo, nej. Jo, men Asmus. Asmus på toppen.
Frederik. Ja, det er helt fint, Anders. Jonathan! Godt, Anders. Godt, Anders. Altså, jeg er kun et spil, jeg skal købe i eget. Torben! Tak. Tak for det. Vilje, Asmus, Asmus. Med god vilje, det er dejligt at se. Hey, hvad er det nu? Hey, så find mand. Jonathan. Niklas. Husk nu vores aftale. Lidt tættere på Peter. Når, når Anton har bolden, så tættere på Peter. Nej, ikke nu. Ikke nu. Anders, spørg dig bolden. Værsgo. Kom nu, Peter. Rigtigt. Peter, du kommer først på. Det er fint, at du tænker. Godt, Anders. Godt, Anders. Er det godt, Anders? Ja, du er det, Peter. Hey, den du! Thank you.
Hvor står 7? Står 7-0? Ja. 7-0, gutter. Ja, jeg tror, det gik så godt. Dommer, vi bytter lige. Frederik Jensen. Nej, Jonathan. Og Jonathan. Nej, Frederik Jensen skulle til fløjt. Dommer. Nej, Frederik. Frederik, du tager venstre fløjt over. Jonathan kommer ud her. Og så ind på midten. Hey, prøv lige om side med Niklas. Ja, ja. Men de løber for hurtigt ind. Ja.
Jonathan er der på luften, så Poulsen ikke kan løbe. Hold op, jeg er fast! Jeg må vente! Nej, Markus! Han løber ikke forbi dig, Markus! Mathias! Yeah.
Asmus! Du går ned på den midterste midt, forreste midt. Alexander er helt frem. Anders, Anders, kom nu. Thank you.
Kom igen, Ola! Kom igen! Ola, op igen! Kom nu! Godt, Ola! Ola, han skal ud! Han går ud, den master! Jeg skal sgu have nogle nye støv. Hvor er det henne? Den som... Kom lige med noget vand her, gutter. Sæt dem. Ej, kom. Motor. Motor. Slag eller det brud? Skifter. Hvad med Lyngby? Skal de have en mand ind? Jeg har ikke taget den. Du har, så skal jeg tælle. 3, 6, 7, 8, 9. Så er vi der. Værsgo. Nu vil vi se, hvordan det er. Ja, det er sjovt, ikke? Kom nu ud. Kom nu, grine lidt. Det var lidt sjovt. En lille smule skyld, ikke? Lisa, hvor er han? Hold styr på ham. Så det er dig. Ind og sig tak. Kom. Nu kom ind, dreng.